Stakkels snemand. Der mangler sgu en trap. Jeg skal lave til loftet. Værsgo. Er du plade? Og Disney? For dagligbrugsen. Hønsebord. Fint værksted. Lavet til loftet. Nej, der er skøjter. Eller nej, det er laksko. Der er den nede af. Hat. Pocahontas plakat. Der er sgu et smadret loft. Kan man komme mig rundt. Bare forhåbentlig lidt mindre smadret. Her er juletræer. Eller et juletræ. Nej. Der skal være opladelse. Spændende ting at se her. Toilet.
Ja, noget. Så er man fundet, hvordan jeg rydder henad. Måske et bollerum. Med madrasser. Nej, gardiner på væggene. Ja, du på væggene er det jo. Ah. Ja, okay. Seng. Det går vi ikke ind. Skabe. Kaffemaskine. Et udenbart køkken. Hvad er sultøjet? Tandstikker en masse. Jeg har tydeligt set i bordel. Porno på gulvet. Gamle pornoplakater. Pornovideoer. Sparer jeg fra de værste. Partneren. Masser af smad og lort. Højtaler. Seng. Klaver. Og jeg drømme pilsner. Spørgsmål om jeg kan komme ind derovre fra. Den vej. Så prøver vi sidste bygning.
ist dann Falde fra i trappe. Yeah, still.